jeg ikke, hvad hedder. Men han bor hjemme hos de gæster, vi har på grillen næste gang. Og det er Camilla Rosenborg og Michael Rosales. Jeg og Sonny Boys spurgte, giver du mig lov, men for uden Sonny Boys er der også to smukke piger med, og de er oven i købet søstre Anne-Sophie og Lotte. Goddag, goddag. Hyggeligt nok. Sammen, alle fem, alle seks, skal de nu spørge, hvorfor dog vente til i morgen? Jan og Sonny Boys og pigerne her. Det var ret tydeligt, at det her, det var en, I kunne lide at danse til, hva'?
Ja, jeg skal lige spørge, Jan, der er noget om den her hosse ligger på dansktoppen meget længe, har den ikke? Jo, det har den i alle 10 uger. Så det er jo herligt, og det er jo også derfor, at vi gør meget ud af, at Jan og Sonny Boys skal være et danseband, og det går jo helt glimrende. Er publikum så rundt omkring, når I spiller, lige så glade for at danse, som de er her i aften? Det må vi nok sige ja til. Der var engang en gammel skrøne, der sagde, at det var især jyder og fynboerne, der var gode til at komme ud og danse. Men vi må jo nok sige, at sjællænderne, de er bestemt også begejstrede for at komme ud og danse. Det kan vi i hvert fald mærke, når vi er herovre. Det vil sige, at der er måske kommet flere jobs herovre på Sjælland, end der var før i tiden. For de fleste grupper sagde jo, at det var Jylland, der skete. Det er det måske ikke sådan, det er mere. Nej, jeg synes i hvert fald, at sjællænderne er kommet ret godt med, og jeg tror i løbet af et år måske, så er de også på højde med både fynboerne og jyderne. Sådan. Der sker jo et eller andet, når man danser. Man er så tæt, eller man danser med undertoner. Det handler alt sammen om kærlighed, tror jeg. Og det vil Lise fortælle os noget. Husorkester og Gry og Lea mente, at det drejede sig om kærlighed. Og det er helt okay, siger Jan og Sonny Boys. Fredag aften, da jeg skulle afsted, så stod hun der, jeg fik aldrig fred. For da hun smilte, sagde mit hjerte stop, så sagde hun hej. Det er helt okay, aha. Wow, yeah, yeah, yeah. Mine hænder rystede, jeg blev kold og bang. Hvad skulle jeg dog sige, at jeg var uerfaren? Hvad ville der ske, hvis jeg spilte igen? Så sagde jeg hej.
det er helt okay, aha. Wow, yeah, yeah, yeah. Hun tog min hånd og sagde, kom nu med. Tag det roligt, nu tager vi afsted. For nede i byen er der fest og sang. Vi skal rock og rulle hele natten lang. Vi dansede sammen indtil klokken fem. Så var festen slut, og solen tittede frem. Hun spurgte sammen, og jeg kom med dig hjem. Hun sagde, hej, det er helt okay, aha. Wow, yeah. Den ekstra blå, for den var dejlig, blive lige så. Nu er jeg sikker, det er sket med mig. Jeg er for engelsk, livet er en leg. Så hør nu her, hvis det skulle ske for dig. Du møder en pige, og hun siger hej. Og sker det så, det kæreste giver en hånd. Så siger hun hej, det er helt okay, aha. Wow, yeah, yeah, yeah. Aha, wow, yeah, yeah, det er helt okay. Ja, det var fra Jan og Sonny Boys seneste CD, hvor de sang, det er helt okay. Fra Lises kommende CD skal vi også høre et nummer. Og faktisk skal vi høre et nummer, som udkommer på en single CD om få dage. Historien om min gode gamle bil, fortalt af Lise. Jeg kommer i min gode gamle bil. Jeg ved godt, den er